Hej, du skal nu se en video, der omhandler brugen af dokumenter i EventBiz. Vi starter som altid lige med at logge på. Der er to måder, hvorpå man kan tilgå de dokumenter, der er gjort tilgængelige for dig inde i EventBiz. For det første så er der en knap, der hedder dokumenter. Derinde vil du så kunne finde alt tilgængeligt materiale. Hvis det nu er et meget omfattende møde, du er til, så kan det være lidt svært at få overblik over alle dokumenterne, når de er samlet på den måde. Deraf så er der også en anden metode. Nu åbner jeg programmet, og i det her tilfælde så er vi lige nu i gang med beretningen i den store sal. Som man kan se under programpunktet, så finder man en knap, der hedder dokumenter igen. Men den her gang bliver der kun vist netop de dokumenter, som bliver anvendt til det her programpunkt. Du har også muligheden for at videresende hvert dokument som en e-mail. Du har nu lige kort fået vist, hvordan man kan tilgå sine dokumenter på de to metoder, der er tilgængelige i EventBiz. Husk, du kan gå ind på den YouTube-kanal, du finder nedenunder her i teksten, og se flere videoer.